slut, så var døren. Han synes, det hele stod på hovedet, men døren var altid lukket. Der var en stor lås på døren. Fik de så hen til Tina, som han havde festet så meget med. Men hun ville slet ikke kende flere. Så gik Fint hen til Tove, som han havde danset og sovet sammen med. Men Tove, hun dansede sammen med en anden nu, og lød som om hun aldrig havde danset med Fint. Så gik han ud af byen, ud på landet. Der fik han arbejde på en gård med at passe svin. Han var sulten konstant og ønskede bare, at han kunne spise det, som svinene spiste. Og han forestillede sig, hvordan de havde det hjemme på gården. De havde det sikkert godt. Og mens han tænkte på alt det gode, som de sikkert spiste, så tænkte han, jeg vil gå hjem min far og sige til far, jeg har opført mig forkert, jeg har østet hele arven.